Jeg har strikket i rigtig meget garn, og er der noget, jeg bare hader, at der sker, så er det. Er du klar? Det her. Man strikker, og så midt på nøglet, så er der en stor fed knude. Og det er der, fordi at garnet det er knækket, mens det er blevet vundet op, og så slår de fra fabrikken et par knuder. Og der må faktisk være to sæt knuder på et garnnøgle, før du kan klage over det. Er der mere end to, så du faktisk gå tilbage og få pengene tilbage. Fordi så er det jo ikke i orden. Men når det så er sagt, så kommer man jo ud for det. Og jeg har strikket rigtig meget garn. Jeg har arbejdet med strikdesign i rigtig mange år, undervist i strik i rigtig mange år, og strikket i endnu flere år. Og jeg kan ikke sige et eneste garnmærke, hvor jeg aldrig nogensinde er stødt på en knude. Til gengæld har jeg stødt på rigtig mange knuder i billigere garn, og knap så mange knuder i dyrere garn. Men bare fordi garn er dyrt, er der altså ikke ens betydende med, at der ikke er knuder. Det er der nogle gange. Ikke så ofte, men nogle gange så er det der. Og må du strikke hen over dem? Det må du ikke. Du skal ikke strikke hen over dem. Nu skal jeg lige vise dig, hvad det er, du skal gøre, når du kommer til sådan en knude. Ja, der har jeg min knude. Og jeg klipper den ganske enkelt af. Og så afhængig af, hvad det er for en type garn, så kan du hæfte eller splice garnet på flere måder. Det her, det er et merino uldgarn, og jeg kan faktisk ikke splice det. Det bliver ikke super godt. Men prøv nu at se her, det jeg gør, det er, at jeg deler det. Hvis du tænker, splice, hvad er det? Så vil jeg sige, at følg det lille i heroppe i hjørnet. Sådan der. Nu har jeg åbnet det her garn her lidt. Det her, det er altså mit garnnøgle. Og jeg har delt den sådan her i to splitter. Sådan der. Og det jeg gør nu, det er, at jeg faktisk jeg hæfter min tråd ind, mens at jeg strikker, uden at jeg strikkehæfter. Fordi strikkehæftning, det bliver lidt at se i det her tykke garn her, synes jeg. I det her lidt tykke garn, det passer til pin 5, der der giver det rigtig god mening at lave den her hæftning. Og strikkehæftning, det viser jeg lige heroppe. Sådan der. Nu har jeg også delt det her garn. Så strikker jeg bare frem til, hvor garnet det er delt, og jeg strikker bare helt almindeligt det, jeg nu strikker. Den her, den kunne du også bruge, hvis det var bomuldgarn, eller et hvilket som helst andet garn, der kan deles op i nogle tråde. Og jeg kan godt lide at have lidt af et stykke at gøre det på, så at man både går med livrem og seler. Så lad os sige, at jeg splitter det lige ned her. Der har jeg ret godt stykke. Og det er 6 tråde, så derfor så deler jeg 3-3. Var det nu 5 tråde, så vil jeg dele 3 i den ene, 2 i den anden. Og så vil jeg sørge for, at det garn, jeg så strikkede med herover, det ligeledes var delt, så jeg igen fik et 5 trådet garn, eller et 3 trådet garn, eller hvad det nu kunne være. Sådan her. Nu tager jeg den ene tråd her, og går så langt ud mod spidsen som muligt, uden at jeg selvfølgelig trækker den helt ud, fordi så vil jeg bare have noget, der popper ud på retsiden. Men lad os sige, 1,5-2 cm lader du blive omme på vrangsiden. Sådan der. Nu ligger der de her 2 tråde garn, og det er altså halv-halv. Dem behandler jeg ligesom om, at det er tråden. Sådan der. Så jeg strikker dem altså sammen. Og så strikker jeg bare frem til, hvor tråden den nu igen deles. Nu skal jeg lige vurdere her. Kan jeg strikke en maske mere? Ja, det kan jeg godt. Sådan der. Og så er der stadigvæk nok til, at det bliver heromme på bagsiden. Det er der. Jeg hiver lige lidt i det. Og så skal jeg jo strikke videre her, så jeg kører bare lige mit garn herned. Sådan der. Og så kan jeg strikke videre. Nu viser jeg lige, hvordan det ser ud på bagsiden. Jeg har altså sådan her. De korte ender, der hvor jeg sat til, og hvor jeg sluttede. Og de lange ender. Nu har jeg strikket med begge tråde garn hen over 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 masker. Det synes jeg er rigeligt. 4 masker er for lidt, 5 masker er for lidt, men 8 masker, det er rigtig fint. Nu strikker jeg lige på pinden, og så vil jeg vise dig, hvordan det ser ud. Fordi det garn, jeg strikker i, det er sådan lidt trådet, eller hvad man skal kalde det. Så viser jeg dig lige, hvordan jeg strikker i det. Nu strikker jeg jo rang, og der strikker jeg bare maskerne her. Jeg sørger for, at jeg kommer ind i alle trådene. Det er vigtigt.
Og når jeg så lige har strikket lidt henover, så hiver jeg lige lidt i denne her, for at være sikker på, at de her de er trukket helt ind på bagsiden. Og så strikker jeg ellers bare helt almindeligt her hen over det hele. Sørg for at være i hele masken. Ikke bare komme til at strikke i ja, lidt af cirka halvdelen af trådene eller sådan noget der. Det kunne man jo godt komme til. Særligt hvis man sad og strikkede i mørket, hvilket sagtens kan ske herhjemme. Sådan her. Nu har jeg strikket henover, og lige her, der kan man se, der er lige af et par tråde, der godt kunne tåle at blive trukket lidt, og det er faktisk lige præcis her, hvor jeg har de her to løse her. Så når jeg har gjort det, så er det her jo en hæftning, der stort set ikke er at se. Jeg prøver lige at skygge lidt her. Jeg har solen ind. Sådan der. Og når du er færdig, så tager du bare lige din saks og trimmer på. Læg mærke til, jeg trimmer jo ikke helt ind. Jeg lader det her stå tilbage. Og hvorfor gør jeg det? Det er fordi, at når blusen den ligesom er i bevægelse her, så kan det hoppe ud på retsiden. Så for os nogle hæftede ender skal blive på vrangsiden, så lad dem lige have en vis længde. Giv den her video en tommel op. Tryk på den røde knap, hvis du gerne vil følge min kanal. Og tak for, at du så med.